jul i lagkageperspektiv. Den 14. december. Det begynder at lukke lidt af jul nu. Jul nu. Nu tænder jeg lys. Er det sådan en ny ting, at du skal synge eller ting? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det tror jeg, folk bliver sure. Jeg synes, det er meget dejligt. Nu tænder jeg kalenderlyset. Jeg tror, jeg tager det i mig igen. Jeg synes, du skal stoppe nu. Jeg prøver bare at hygge mig, fordi det er december, og det er den 14. december. 10 dage til jul. 10 dage til jul. Det er lige om lidt, jo. Jeg glæder mig så meget. Jeg har lavet noget i dag. Ej, jeg er faktisk begejstret. Okay, altså, hvad skal vi? Kender du ikke det? Så bliver man sådan helt... Jamen, det kender jeg godt. Jeg har bare lige nogle eksamener. Men det er jo fordi, det er jul lige om lidt. Jeg ved det godt. Jeg bliver faktisk glad. Nå, jeg har lavet noget i dag. Ligesom vi har gjort nogle gange før, har jeg været over hos Sofie, vores gode veninde. Givet hende høretelefoner på, så hun ikke kan kunne høre sig selv. Yes! Og så har jeg fået hende til at synge en julesang. Så nu skal vi ligesom se, om du og du kan gætte, hvilken sang Sofie synger. Du må gerne skrive ned i kommentarerne, hvis du havde gættet det, mens hun sang, og før vi ligesom fortalte det. Jeg håber, jeg gætter det. Jeg håber også, du gætter det. Nu er det pinligt, hvis jeg ikke gætter det. Du sætter dig også rette her. Ja. For at høre til forhånd. Okay. Jeg sidder stille. Hun er meget koncentreret. Juletræet med sin pynt venter på i forbegin. Aldrig har det været så grønt. Aldrig har det været så kønt. Og det er høje tone. Og for tøjt ved julen. Stjerne ned. Hjertet klippet med en saks. Vælg den finger nemme slags. Og det må hus med krøllepok. Så bliver mit for et skavak. Nu bliver det også lignende. Uden bølger fyldet bjerg. Op og ned og for og bag. Og de mange fine ting hænger rundt omkring. Og der er alt det lyser tændt. Og der er luft og brud og brændt. Her er det som en sommerdag. Der hvor tæget kommer fra. Alle vejene ude ind. Det var en af øret vind. For der ikke er din spiver. Her vi denne lille kur. For huset møder i. Hver dag til vi bomler i. Wow. Noget et støt. Hilser os for i og bø. Men skid derude fra. At det løsner det for dag. Og et solen var sin skimmel. Ønsker os en glædelig jul. Det var godt. Ej, det var jeg vild med. Kunne du gætte det? Kunne du gætte det, Brian? Ja. Ja, ja. Brian kunne godt. Jeg kunne godt gætte det. Brian, han er også en julehygger. Juletrøm. Brian, han er her også hele tiden. Han hænger bare ud og gætter sange og juler. Bare hygger. Kunne du gætte det? Juletræet med sin pynt. Er det det, den hedder? Og det er det. Skal jeg sige. Og det var så lækkert, især fordi hele den tid, der sad jeg og tænkte, det der, det er jo ikke rigtige ord. Der var noget med sked på et tidspunkt. Og ja. Det var virkelig godt. Noget med krammerhus med krøllepank. Ja, sådan, og så var der lige memet lidt også. Ja, ja, men det var dig. Ej, det var virkelig godt. Sofie, du er så god. Vi er vilde med dig, Sofie. Du er så sød. Tak. Og du får point. Der! Ja. Det er jeg glad for.
Det var alt, hvad vi skulle jule i dag. Mm. Nu har I vist også fået sang nok. Fra både mig og Sofie. Især for dig. Nå. Skal jeg elske dig? Men nu åbner jeg lige min kalender. Fyldt med chokolade. Chokolade. Det er den. Det er som om, at jo mere du får åbnet, jo mere sådan... ser de ud, som om de sådan aliens. Han Solos ansigt er bare sådan... Hvorfor kan du ikke finde det? Ja, fordi jeg kan huske, hvad dag det er lige nu. Det er den 14. Det ved jeg godt, men det er jo derfor, jeg har en kalender, så jeg kan styre på det. Du spiser dig frem til juleaften. Brian, jeg gider slet ikke at høre, hvad du siger i dag, fordi du forrådte mig i går. Det er min i dag. Og det er okay med mig. Hej, hej! Vi ses i morgen. Ja. Det var jul i lavkageperspektiv. Se med igen i morgen, hvor Jonas og Clara åbner endnu en låge i videojulekalenderen.